Du må lige prøve med, Mads. Hold øje med din kant. Bare vær opmærksom. Ah, pis. Kom igen. Hvad er det, retur? Kom bare ind. Ja, Rosbo. Nej, det skal ikke fremme. Kom, Rosbo. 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 Kom, det er orden. Vi går en rykke, Uli. Det er bare lige at se. Du kan ikke lave plads til dig selv igen. Godt på næ. Godt arbejde. Super! på boldholderen, drenge! Godt, Andreas! Ja, kom igen! Venner, videre! Kom nu på plads! Lukas afsted! Kom nu! I orden! Kom ned, Lukas! Lad til jer, drenge! I stedet for først gang op i luften igen! Få den nu ned på brættet! Nu skal jeg rulle op! Den er over! Den er over! Kom nu frem til linen, Andreas! Rasmus! Kom op, man! Det er dig, Kevin. Hæng på!
Hvad så er for hjørnefløde? Kom væk, kan der spille bare OP? Du må se, kom fremad, dem der skal. Den ligger OP. Okay.
super. Godt arbejde. Ja, kom igen på det. Der fik de sgu lukket derned. Ja, det er godt, Odi! Ind til Rasmus! Han skal være derude! Simon! Og Ø! Vi skal kun efter bold! Vi skal også til at finde vand! Vigtigt, vi lægger tæt med! Hvor er det på bolden, hvad du sagde? Kom ned på det! Og OP, okay, det er godt returløb! Det er godt, I to! Ja, det tror jeg. Ja, da vi fandt den ude i 21 eller andet sted, inden vi klarer ud. Ja, tak. Yeah,
skulle nok have mange lignende. Thank you.
Thank you.
fortsætter. Kom. Kom der fokus. Naturløbende, kom! Kom igen, OP! Godt arbejde, vi ved!